Jeg håber ikke, jeg er lige så nervøs, som jeg var sidst, jeg var med. Men jeg tror, det bliver fedt. Hej, jeg hedder Mette Rindbo. Jeg kommer fra Otterup på Nordfyn. I dag der har jeg taget temaband med. Det er Søren fra Holsted og Niklas fra Nørrebro. Jeg stiller op med sangen Lykkeligst med dig. Den handler om, ja, det kan I jo høre, men den er skrevet lidt hen over, at vi er rigtig mange singler. Der har faktisk aldrig været flere. Og vi kan utrolig meget alle sammen. Vi er faktisk nogle meget dygtige mennesker. Og så er der lige noget, man ikke kan. Hvad genre er den? Er det ikke en pop-sang? Der var en, der sagde disco. Hvad er det? Det er ikke en disco-sang. Nej, pop. Det er det ikke. Pop. Pop. Ja. Lidt funk. Lidt rock. Vi er, vi er håbløse popper. Ja, vi er pop. Jamen, jeg håber, når folk hører sangen, så... Bliver det i godt humør? Ja. Får lyst til at danse lidt og kan relatere til teksten. Måske tænker over, at vi alle sammen har brug for stærke arme, og hvis de ikke er rundt om os, kan man måske være det for andre.